Jeg hedder Andreas Egense. Jeg er afdelingsleder i Vejdirektoratet. Jeg arbejder blandt andet med at gøre vores vejnet klar til selvkørende biler. Og selvkørende biler, de er afhængige af at kunne læse striber og skilte på vores veje. Derfor har vi netop gennemkørt en del af vores motorvejsnet med biler, der kan lige præcis det. Resultatet er, at de kunne aflæse mere end 95% af vores skilte og striber. Så vi er faktisk godt rustet til at kunne byde fremtidens biler velkommen.